Tekster og billeder er oftest det, der møder kundernes øjne, når de finder frem til din hjemmeside. Men det kan være forvirrende at danne sig et overblik, og du har kun få sekunder til at fange kundernes interesse, før de klikker videre til konkurrentens hjemmeside. Det er her, vi kommer ind i billedet. Hos Animu har vi specialiseret os i at lave unikke og håndtegnede animationsvideoer, som på et minut, hurtigt, enkelt og professionelt forklarer kunderne, hvad netop du kan tilbyde dem. Faktisk viser undersøgelser, at disse videoer kan øge salget med op til 20%. Skal vi hjælpe dig med at producere en video, som kan øge salget på din hjemmeside? Animu. Unikke håndtegnede animationsvideoer.